Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra en, der hedder The Sorry For Me, der skriver, hvordan er den bedste måde at stimulere en klit? Hvad hedder det? Som I nok nogen af jer ved, så, hvad hedder det, så har jeg været sammen med en del piger i løbet af mit liv. Og så, hvad hedder det, så jeg er rimelig erfaren. Men min erfaring siger, at, hvad hedder det, at du behøver sikkert at stimulere alt det der forspil og sådan noget, men hvis du bare, hvad hedder det, stikker pikken op, så ja, så går det nok, men hvad hedder det, men ellers så knup lidt på den eller bare, ja, sådan noget. Men hvad hedder det, jeg håber det var svar på dit spørgsmål, og så hvad hedder det, husk at stille flere spørgsmål hernede og abonnere hernede et eller andet sted også, jeg kan ikke huske hvor det er, men jeg håber, I nød videoen. Hej!